regnet ud, at vi skulle have 140 kroner ind om dagen, hvis der da blev fuld. Men du ved ikke, hvad for gæster, der kommer til sådan et bedre sted? Jo, de siger, at der kommer nogen i dag. Mor, du må komme ind. Du må komme ind. Hvorfor det? Jo, for nu er de her. Jo. Kom så, drenge. Er vi der nu, mor? Sæt det her. Jeg er skoleinspektør Rasmussen. Når vi tager dem en efter en, men det kommer jo lidt pludselig på, men... Nå, det er måske fuglen. Jo, det er det. Generalkonsul Frejern. Tirkelsen Frejerns ære. Det er det ikke. Det må være det klokken. Endte det fint? Ja, den er, mor. Det fiske var lidt kog. Og jeg som troede, vi var ved at komme for sent. Nu spiller vi igen til. Ja, jeg ved, Brassen, jeg har vand i mine øjne. Fem skøsen op. Det skal der stå. Nu går jeg. Mor, der er mor. Mor sanger. Hvor kan du synge? Nå, bedste